syge. Vi er tilbage på sejrsporet efter en utrolig dejlig sejr her i Middelfart 1-0. Hvad står du først og fremmest og tænker efter den her kamp? Altså, jeg er ekstremt stolt. Det, som holdet det leverer i dag, det synes jeg virkelig er flot. Vi rammer ikke den bedste dag på bolden i dag, og sådan er det nogle gange. Og så er det vigtigt, at man har en base at falde tilbage på. Og der, det virker som om, at vi har fået en rigtig, rigtig solid base nu. Hvad er det, der rent spillemæssigt så lykkes for os, så vi alligevel går herfra med sejren? Jamen, vi vidste, det ville blive en hård fysisk kamp i dag. Vi vidste, at Middelfart, hvis ikke at de havde et resultat, jamen, så ville de satse med mange lange bolde. Og det var egentlig også det kampbillede, som vi så i dag. Og så vidste vi, at vi skulle prøve at se, om vi kunne straffe den på nogle omstillinger. Og vi får de omstillingsmuligheder, som vi egentlig havde regnet med. Lidt ærgerligt, at vi ikke får lukket kampen. Og du er stadig ubesejret som FC Roskilde-træner. Betyder det noget for dig? Det vigtigste for mig lige nu, det er, at holdets udtryk er rigtig, rigtig godt. Og man kan se en god fremtid i det her. Jeg synes hele tiden, at vi udvikler os. Jeg udvikler mig som træner, og holdet udvikler sig også hele tiden. Så jeg synes, det er ekstremt spændende at være en del af det her. Jeg vil også sige, at jeg er faktisk rigtig stolt over at være en del af det her.